vi i Østrig lige nu, og jeg skal bare lige vise det der smukke vandfald. Kom med her. Vi går lige herover. Prøv at se, hvor smukt det er. Så smukt, så smukt. Det er fint. Og der er mega meget. Der er mega meget strøm i vandet. Og det er bare sådan mega pænt vandfald. Vi kan lige prøve at gå længere ned. Se, den går den her vej. Så kommer det derfra. Og så er vandfaldet fra der. Og jeg vil gerne lige sige undskyld for, at der ikke er kommet nogen Østrig-vlog. Men det er fordi, jeg har bare haft lidt travlt og sådan. Men jeg laver en taste test sammen med Bertram, når jeg kommer hjem. Så jeg var ikke med at sige hej hej.